Jeg har jo lovet at lave en lille videohilsen, hvor jeg svarer på nogle af jeres mange spørgsmål. Og jeg har valgt nogle ud, som jeg vil svare på lige om lidt. Men først vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at I følger med i Tvillingerne og Julemanden. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Ja, og så min lillebror lovede at hjælpe mig med at læse nogle af jeres spørgsmål op. Er du klar? Ja. Hvad har været det sværeste ved at spille Regitze i julekalenderen? Og hvem spørger om det? Det gør Jakob Nedergaard. Jakob Nedergaard. Det sværeste ved at spille Regitze, det har været at skulle spille en karakter, som levede i et helt andet århundrede. Og skulle bruge nogle ord, som jeg normalt ikke bruger, og stadigvæk få dem til at lyde naturligt. Og så skulle gå rigtig rank, og det har helt sikkert været det sværeste, men også det sjoveste, fordi det har været en fed udfordring. Ja. Hvordan er det at være skuespiller? Er der mange, der spørger? Ja, det er rigtig sjovt at være skuespiller. Det er også rigtig hårdt, fordi at som skuespiller, så bruger man rigtig meget sine forskellige følelser, og det kan være rigtig hårdt, men det kan også være, men det er også super, super fedt at få lov til at spille et andet menneske, og ligesom få lov til at se verden gennem nogle helt andre øjne. Det synes jeg er vildt spændende. Altså på den måde, så lærer man sindssygt meget om sig selv, og også om andre mennesker. Så spørger Bettina Jørgensen, var det svært at tage springet og flytte fra familien og ind til storbyen? Er det Bettina, der svarer om det? Bettina Jørgensen. Bettina Jørgensen, ja. Ja, det var det. Jeg var jo kun lige fyldt 18, da jeg flyttede. Og det var rigtig, rigtig hårdt. Det er hårdt at flytte fra sin omgangskreds og sine venner til en ny by, hvor du ikke kender særligt mange. Og det tager ligesom noget tid, før man føler sig hjemme i en ny by, men det gør jeg nu, men det har været rigtig, rigtig hårdt. Hvordan blev du skuespiller? Spørg Selina Jensen om. Selina Jensen. Ja, hvordan blev jeg det? Altså, jeg har altid drømt om at blive skuespiller, men det var først efter, at jeg lavede Lærkevej og Bora, at jeg egentlig arbejdede fuldtid med det. Så det er ligesom på den måde fået erfaring, og så været så heldig at få lov til at arbejde og lære. Det er sådan, jeg er blevet skuespiller. At folk tror på mig, det er nok på den måde. Hvordan er det at se sig selv i en julekalender-film, spørger Ida Larsen om. Det er underligt. Der er virkelig stor forskel på, når man har lavet filmen eller serien, og når man så ser det bagefter. Jeg ved ikke, om I kender det, når man hører sin egen stemme, og det lyder lidt underligt. Sådan er det bare endnu værre at se sig selv. Men det er også meget sjovt. Men jeg tror aldrig, man vender sig helt til at se sig selv på den måde. Der er mange, der spørger, om du kan lide William i virkeligheden. Jeg kan rigtig godt lide Alex Høgh, som spiller William i julekalenderen i virkeligheden, men vi er kun venner. Jeg har en anden kæreste, som jeg er meget, meget glad for. Så. Hvad er din største drøm som skuespiller, spørger Peter Hendrich Hulme om. Min største drøm, det er faktisk at blive ved med at gøre det, jeg gør lige nu. At blive ved med at få lov til at spille nogle forskellige slags roller. Og blive ved med at blive udfordret. Det er det, jeg drømmer om. Og så drømmer jeg også om at spille teater. Det har altid været en af mine store drømme, så det drømmer jeg også om en dag at få lov til. Ja, det er meget det samme spørgsmål. Så der bliver du kaldt Sara eller Sara Sofie? Jeg bliver faktisk kaldt begge dele, men mine venner og min familie, de kalder mig mest for Sara.
Men så tror jeg, at det er det for denne gang. Men jeg vil prøve at lave en video snart igen, hvor jeg svarer på nogle af de resterende spørgsmål. Og indtil da må I have en rigtig, rigtig glædelig jul og godt nytår. Hej!